dag spiller vi noget mere GTA. Jeg spiller med en af mine venner, som der hedder Jonas. Og undskyld for sidst, hvis I kunne høre mig. Undskyld for sidst, hvis jeg ikke kunne høre ham der, som jeg spillede Black Ops med. Det var fordi, at du ved, at du går ind i partyindstillinger, og så skal du ind og gøre alt det der, sådan, så du deler din stemme med alle. Og Jonas, kan du lige gå ind og tjekke, om at du har gjort det, sådan, så jeg bare ser alt det her, og så lyder det ikke sådan om det. Hvor du gør, hvordan du gør? Ja. Ham der Markusmanden, han skrev til mig, kan du stoppe mig? Gør det. Gør det. Jeg abonnerer ham. Hvorfor? Fordi det er en af mine venner. Kommer du og handler mig? Ja, det er sådan. Kommer du ikke snart og handler mig? Jo, men Jonas, kan du godt gå ind og kigge i partyindstillinger om din... Bare gå ind på min kanal eller bare se. Bare gå ind i partiet og tryk på mig. Tryk på min profil, og så kan du se min livestream. Ja. Og så kan du se min udsendelse, og så kan du lade se, om din stemme bliver delt. Log på YouTube. Jeg glemte det. Nå, du skal til at gøre det. Yes. Du kan altså også bare gå ind i partiet og gøre det. Og du går ind på min profil. Jeg tastaturer så meget hurtigt for mig. Jeg skriver meget hurtigere end du kan, fordi jeg har tastatur. Ja, jeg keder bare ikke Jonas. Jeg har ikke, jeg bruger det bare aldrig. Jeg orker ikke, så skal jeg først sætte alle de der ting til. Og så når jeg endelig har sættet det til, så når jeg er færdig, så skal jeg gøre alt muligt igen. Og så når jeg vil bruge tastaturet igen, så skal jeg gøre alt det der igen. Det skulle jeg jo. Ja. Hvorfor inviterer Markusmanden mig til hans CEO, Big Money? Lad være med at tage imod, han stopper hele tiden med missioner. Jeg vil lige bruge min gen. Og undskyld, hvis du synes, jeg lavede lidt for mange livestreams. Det er fordi, når jeg prøver at lave en video, som der ikke skal være live, så er det, at det dur ikke helt. Så siger den nemlig, så tager den en anden video, og så forstår jeg det bare ikke helt, og så forstår jeg ikke, hvordan jeg skal kunne gøre det. Så altså, nu har jeg egentlig fået et nyt spil, så det er altså derfor, at jeg hele tiden laver nogle livestream. Men det der nye spil, det hedder Adventure Catalyst. Capitalist, eller jeg ved det ikke. Du har godt det der spil på iPad eller telefon, som der hedder AdCap. Det er fordi, det hedder oprindeligt Adventure Catalyst. Når du kører rundt i din dyrke data, eller hvad? Ja. Så der er en... jeg fik den gratis. Jeg ved ikke, hvorfor. Jeg tror, det er fordi, jeg er 120. Så fik jeg den bare gratis. Men altså... Blev din stemme delt? Blev din stemme delt? Ja, kan du gøre din egen stemme? Okay. Hvor er han? Herovre, Jonas. Endelig. Han er lige blevet kørt over en bil. Fedt for ham. Ikke sige det her til mig, okay? Prøv at se her, hvad jeg gør. Jeg kan godt se, hvad du gør. Så man kan godt høre mig. Hvad? Hvad, Tanne? Okay, hvad vent. Vent. Det er fordi, da du hopper... Hvad sker? Jeg ved godt, hop dog ind! Hop dog ind! Hop nu ind! Hvad er sket med min motorcykel? Det ved jeg ikke. Nå ja, den blev kørt over en bil. Hvorfor tror du, den der bil ryger? Hvorfor tror du, bilen ryger? Det er fordi, den blev kørt over... motorcyklen blev kørt
Minecraft, og once I beat det er lige meget kører, for så er det sidste. Jeg ringer til den der lidt. Du bliver ikke skudt, den er blevet skudsikker og eksplosionssikker. Den er ikke det. Så kører vi. Hallo, Jonas, prøv at se logoet på siden. Okay. Og jeg ved, vent, jeg slår det her. Vi skal lave det her på 10 igen. Jeg slår det vis på noget. Vi skal have på 10. Hvad er inde i det? Den er på 10. Jeg skal nok have på 10 efter. Bare kan jeg stikke bombs. Kan jeg stikke bombs. Jeg har ikke nogen, jeg er nødt til at gå ind og købe den. Der er inventory, inventory, armor, sticky bones. Så må jeg bare gøre det. Så må jeg bare gøre jobbet. Måske jeg 10 stille? Forresten, jeg har en hund, det vidste jeg ikke, om nogen af jer vidste. Jeg prøver at få noget politi. Det er nemlig lige for noget. Nej, man kan ikke kaste sticky bones i den her. Må jeg egentlig være med i dit CIO? Mm. Jeg kan lige til det. Ups! Det er ikke min vilje. Du står lige foran. Invitede mig lige til dit CIO. Ja. Perfekt parkering. Hopper du ind? Perfekt parkering. Hopper du ind? Den der, det var meget sejt. Okay. Ja, hvorfor føler jeg? Okay, nej, godt. Jeg inviterer dig lige. Nu er jeg her. Agent Pickle. Ja, næste Pickle. Han har agent Pickle. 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 Det er Pickle. Må jeg ringe til Lester? Der er en, der joinede en af Markusmandens venner. Det er ikke godt. Nej, jeg slår det vis på noget. Du skal ikke ringe til ham. Så ham er jeg også venner med. Eller ham er jeg også venner på. Nej. Pæ. Ham er jeg også venner på. Du skal ikke ringe til Lester, okay? Det kan okay. Jeg heller ikke. Jeg skal vente på mig. Okay, fordi jeg skal lade noget af det vis på den. Shoot. Jeg slår det vis på den, det her. Hvis ikke vidste, så vil I have politi efter jer. Mange tror, at I ikke kan komme ind til den der opgraderingssted. Men det kan I egentlig godt. Men politiet slår det kun her. Og jeg vil snart købe den her. Jeg får sådan et købe. Tak, sådan. Okay. Så går vi herhen. Vi skal ind og have reparerer dem. Den er fuldstændig smadret. Ja, politi, kommer I? Der er de. Sådan. I kan se på mit kort, det er rødt. Men jeg kan stadig komme derind. Luk, luk! Og så kan du stille dig herinde. Fuck, jeg er armod, jeg kan støtte dig. Ah! Hop ind. Jeg slår det gør noget. Jeg går det til Lester. Hvorfor skal jeg stoppe min bil? Hey, what's up? How can I help? No problem. I'll get him off your back. Jeg kan lige hente, vi skal have repareret den her bil. Vi skal... Jeg kan ikke sætte checkpoints. Jeg kan godt. Hvorfor den nu gør sådan, så vi får politi efter os igen? Det er sgu da ikke mig. Det er det sgu da! Jeg har ikke skudt. Jeg har bare kigget i mit ansigt. Jeg ringer til det efter. Nej, det er bare lade være. Bare lade være, bare lade være, bare lade være, bare lade være, bare lade være. Jeg kunne heller ikke.
Leute, wir spielen nur so in den Überlegungen. Okay. Ja, wenn du, ich kann so eine Kurve, wie sie haben Controllers und der Lüfer, der hat uns so Lüfer. Well, a block, so kann ich jetzt so eine. Ich habe meinen Controller, den du so kannst. Ja, Skelly hat ihn auch. Skelly hat ihn auch. Lass ihn mal. Ich soll genau da kommen, das ist ja nicht halt. Weil der Otto. Hahaha. Das ist die Idee. Jetzt Leute gerade hier. Ich bin so die Bürger. Leone. Also die paar Kameraden, aber ich verstehe das nicht. Schade. Ich hab mir Glück gehabt. Zeig mir. Ja, bitte. Ich flöcke ihn mir da. Flöcke. Ich spiele von hier her. Nein, Baller, ja, ja, Oh! Ah. Richtig, ich hab's gerade. Ei, die hier oben, die hier. Wenn er so eine Spur, ich kann sehen, wie kurz die Blinker blöd und rot. Wenn man sieht, der wahrscheinlich so cool, wie auf Gott kommt heim. Über die, das ist okay. Ja. Ah, das war los, du Kopf. Los, Vi har allerede en kommentar, og det gik da hurtigt. Jeg siger hej tilbage. Det er mig. Det er mig, der er klaren. Ja, det er også en, der hedder kælderintro.dk. Ja, det er min YouTube-kanal. Seriøst. Ja. Det her, det er fordi, I gjorde det der til mig. Fuck mig. Har en dårlig luften! Tak. Jeg springer den i luften, fordi de dræbte mig. Jeg vil ikke dræbe hinanden. Jo, det kan vi godt. Ring lige til Lester, så hun ved ikke, at jeg har brugt skyld efter. Nu har jeg gjort det en gang, nu er det din tur. Du ringer til Lester. Fordi vi skal reparere den bortefil. Det er lige mig, jeg gør sådan her. Da, da, da. Jeg skyder bare min bil. Okay, eller de kan skyde mig, inden jeg skyder dem. Hvad siger du ikke? Jeg er død. Nu er jeg politiet, jeg har været uden jeg har ikke... Jeg skal lære det. Åh, min ryg! Nå ja. Og jeg Vibor, ikke, den er fuldstændig lavet af blod. You need something, huh? Altså, when you arrive, let me know. Penge. I'll get there as soon as I can. De gav mig 1.250.000 spiller, og dem brugte jeg på noget. Som I kan se, lige nu har jeg 400. Du skal ikke have politiet efter dig. Vi skal ind og have repareret den lortebil der. Næh, jeg har en anden bil. De har taget min bil. De har taget min bil. Vidste du ikke det? Jeg kan ikke komme ud herfra. Ha? Okay, jeg kommer. Kan du ikke lige køre ind i det? Så jeg tror, det er. De skal ind og reparere den her bil. Hvorfor skal den være den her farve? Kan den ikke være en anden farve? Nej, fordi det er min køvefarve. Og jeg kan godt lide det. Ups! For helvede. Ja, jeg ringer sgu ikke til Lester. Det kan jeg ikke. Det kan jeg godt. Jeg gør det bare. Det er ikke. Yeah. What a stunt! We should put a stunt jump. Hvad for et Johnny Stump? Det er der Stump Jump. Det kalder jeg for Johnny Stump. Det skal vi prøve nu. Det der.
awesome! I believe I can fly. Kør for helvede. Kan ikke ramme, de er alt for dårlige. Hvor kan de ramme? Men det er sgu ikke lige så nemt at ramme. Shit. Okay, jeg prøver at stunke ud igen. AKA. What a stunt! What a stunt! Så du det stunt? Ja. Det var fejl. Musse! Jeg lader dig ud bagefter. Sikke! Sikke! Musse! Undskyld, hvis I kan høre noget, der flyver bare rundt og bange. Tror hun er bange. Tror hun kan høre noget dernede. Åh oh, nej. Åh oh, nej. Så, vil du gerne ud, så du kan du bare ud. Sådan, så kan du komme med. Vi lander seriøst op på en bro. Men i det mindste er der ikke noget politi heroppe. Nu flytter jeg bare. Hvis jeg var jer, ville jeg bare flytte mig. Jeg sidder og rører på Pink Fracker, som sidder og rører. Du ved godt, du mister liv af det. Nej, det gør jeg ikke. Prøv igen. Du skal ikke holde den. Du tager ikke en pistol frem. Hvis du tager den frem, lad mig se. Hvis du tager den frem, så tager jeg... den her frem. Så siger jeg, så sætter du mig bare et kys. Så sidder jeg bare der. Prøv at se mig, jeg laver det her klar i first place. Prøv at se min hånd. Lad os se det her. Get out of the way. Hvorfor er der en faldskærm der? Hvorfor er der en faldskærm der? Prøv at kigge på mig first person. No. Jeg har min tommel op. Jeg døde. Kør i bilen, kør væk. Kør væk i bilen, bliv ind i bilen. Det kan jeg ikke. Bliv ind i bilen. Jeg kan køre. Vent, jeg kan godt køre. Jeg skal nok sige. Kør. Bare kom over jeg til mig. Jeg skal langt. Jeg sætter waypoint hernede. Kommer nu. Sådan. How can I be of service? So you don't want to get in serious trouble, huh? Okay, leave it with me. Nu skal jeg helt derned. Du kan lige finde en vej ned. Jeg har sat waypoint. Nej, du har. Jo. Kan jeg prøve lige at sætte et waypoint? Nej, vent, jeg kan bare sætte et waypoint, er du klar? Der er der et waypoint, er du klar? Jeg har et waypoint. Sådan. Kom ned til dig. Okay, og jeg sætter lunden og musik på. Skriv noget i kommentarerne, hvis ikke I vil have, jeg skal have det på i min næste video. Ej, hvis I gerne vil have en god sang, så søg på det her. Can't hold us. Og husk at like og subscribe til ham. Nå ja, glemmer jeg altid. Og husk, hvis I er nye, subscribe. Og se, hvad jeg skal gøre i min næste video. Skriv det nede i kommentarerne. Og ja, like videoen, hvis I kan lide den. Looking for a better way to get up out of bed instead of getting on the internet and checking a new hit. Get up, first shot, come start walking. A little bit of humble, a little bit of cautious. Somewhere between like Rocky and Cosby's. Hvor lang tid kan det lige tage? Ah! Hvad? Jeg... Hvad? Jeg... Jeg... Hvad?
So I got the guess well. Don't let your swell it often. Pa. Og nu er vand og pis i nej. Rør ned ved dig. Bare stå stille. Jeg rør ned i vandet. Seriøst? Du skal ikke på penge. Du skal betale 6.562. Det har jeg gjort. Det har jeg gjort. Det er det, der sker, når du ikke passer på. Ben, vil du have en kamp? MMI. We expect the unexpected. I can do that. Vil du have en kamp? Nej. Kom nu. Med hænder. Kun hænder. Okay. Nej, ikke nu. Okay. Mm. Vent. Jeg skal vente. Men okay. Sådan, så kan vi kæmpe. Nej, det der må du ikke have. Du er død, kan du lære det? Det må jeg ikke have. Halle, du må ikke bruge det der, du må kun bruge nerver. Det gør ikke jeg også. Nej, du bruger sådan nogle knæpting, som der er på dine nerver. Nej, jeg skal med i Markus' komme med i Markus'. Ja, hvorfor gjorde du ikke min? Jeg er med i din. Nej, jeg stoppede den. Hvor længe vejt mig? Okay, vent. Motorcykelklub eller CEO? Tab og CEO. Okay, jeg inviterer dig. There's just a moment to understand I but it's over coming over. Sådan. Hvorfor joiner du hans? Nå, der. Sådan, så inviterer jeg. Like a ceiling can hold us. Var det en, der subscriber? Ja. Var der en, der subscriber? Nå, tror jeg ikke. Jeg har kun to. Ja, du skal ikke prøve. Hvorfor selv på? Hvorfor helvede? Hvorfor helvede? Jeg ramte dig! Fuck, det gør den! Mester du meget liv? Ja, eller du bruger sådan nogle ting på dit flødmaver. Fuck, du fang. Jeg dræbte dig! Jamen, Halle, der står, at du battede mig. Jeg ved godt, du har sådan nogle ting på dine hænder. Det er fucking åndigt. Ja, Halle, du har en økse. Du har en økse. Men jeg kan ikke finde ud af at ramme med. Det der må du ikke bruge. Hvad laver du? Jeg bruger flere gun. Men jeg ser til nogen. Dude! Stopper du? Ja. Yeah. Du prøver ikke. Du må ikke dræbe mig, jeg skal lige have fuld liv. Er du klar? Jeg vil lige spise mig. Okay. Hvorfor gik du ud? Jeg blev kikket. Hvorfor står du her? Hey! Dine venner kiggede mig, der stod, at de havde votet til at kigge mig. Bare join igen. Ja, det kan jeg ikke. Jeg blev kigget for session. Jeg må ikke join igen. Hvorfor? Hvem siger fordi du, jeg blev bandet. Hvad man? Jeg blev bandet derfor. Det har jeg også skulle prøve for. Jeg blev kigget, og så kom jeg bare ind i den nye løde gang. Det var Emil, der kiggede, og så kom jeg bare ind i den. Nu kommer du gode sten.
Well, Green Princess. Nah, it's a China. Okay, so China and then you die. Did you not know China? Yeah. There is a China. China. You can't do it again. Undskyld, hvis jeg kommer til at lyde lidt mærkeligt, så er det bare fordi, jeg tager en snikkerpind. Så hvis jeg lige lyder så så er det bare fordi, jeg spiser snikkerpinde. Ej, jeg kan ikke åbne den. Jeg hader, når du ikke kan åbne den. Sådan, nu kan du join mig. Jeg er i gang med at join dig. Da, na, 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 na. Na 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 na. Vil du finde ud af, hvordan man recorder? Na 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 na. Na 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 na. This is a moment, tonight's the night. Trouble is over, so we put our hand up. Not the ceiling can hold us. Jeg tager slikkepind i munden om 3, 2, 1, nu. Så har jeg en i. So we put our hands up, like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. Den smager godt. Hvad, det smager godt? Hvad sagde han? Jeg lige mister en million, og nu har jeg ikke nogen millioner tilbage. Morse Mutual, how can I be of service? Sure. Mit navn er Stil-li-li-lum, hvor en jeg er god, en regn af sky. En regn af god, jeg var her altid. Nå, det er ondt. Har du en BMX-cykel? Ja. Så skal vi jo ud og cykle på dem. Er du overhovedet inde? Ja. Hvad? Jeg vender med en hacker. Jeg vender med en hacker. Hvad? Hallo, han er level 8000. Han er en af mine venner. Hvad hedder han? Prav Gamelle. Men jeg inviterer ham lige til partiet. Undskyld, at I ikke kan se noget. Undskyld, det er fordi... Undskyld, jeg slår lige på at se, om jeg kan finde ham. Hvad var det nu, han hed? Han hed... Brogame. Okay. Altså P-R-O-W-G-A-M-E. Fuck, han er hacker. Progamel, der er han. Sådan, nu bliver han inviteret. Lad os håbe, han joiner. Så kan I se noget igen. Det er der vist en hilsen, der er i luften. Jeg håber, vi bare har taget en båd. Is this a flashback? Jeg tror, han joiner. Kan du, jeg har startet et shareplay. Kan du se, at jeg har startet et shareplay? Mm-hmm. Prøv lige at kigge på shareplayet. Hvorfor? Du skal lige kigge på shareplayet. Mm-hmm. Jo, du skal lige se nu mine biler. De er fucking fede. Jamen, jeg er i gang med video, sådan her. Så stopper den sgu bare.
Yeah. Jeg kom ud på en bike. Stop her. Okay. Jeg kommer ned til dig. Jeg er i mit hus. Det ved jeg. Jeg er også på vej derned. Vi kan ikke flippe, er klar? Så. Ej, så på. Så på. Jeg prøver igen. Ej, jeg kan ikke løbe. Det er svært. Godt være, at jeg skal starte en live. Okay. Jeg kan starte en live. Kan du godt. Hvor er du? Husk at komme ud på en bike. BMX. Er du ude fra mit hus? Ja, er du ude foran. Okay, jeg går lige ind og henter en bike. Min bike, BMX, kom ud med en BMX. En gang der købte jeg en cykel, der vidste jeg engang, hvordan man fik den til at bruge. Åh, du skal lige se, min. Jeg er pro til BMX, og se her. Jeg er rigtig biker-tøj på. Er klar? Må se. Kom så. Jeg har et lidt, eller jeg har lidt til outfit med den der, vil du se? Jeg har det her. Sådan. Det her, det er et lidt til outfit. Jeg dør! Vi ses!